Nu er vi kommet til step 5 i opsætningen, og her skal du forholde dig til forskellige varer. Det første, du skal forholde dig til, er, om produktvarianter fra Dandomain skal overføres til Economic. Produktvarianter, det er for eksempel, hvis du har en t-shirt i 3 farver, blå, grøn, rød, og i small, medium og large, så spørger vi her, om du skal overføre alle varianterne til Economic, så der ligger 9 varer i det her tilfælde. Det næste, du skal forholde dig til, er 3 forskellige varer, som skal oprettes i Economic, som er ressourcer i Dandomain. Det er sådan på en ordre. I Dandomain, der kan der både ligge et forsendelsesgebyr, en kunderabat og et betalingsgebyr. Og her skal du så oprette en vare i Economic til det, fordi det fungerer ikke helt på samme måde som i Dandomain. Det første, du skal gøre, og igen vil jeg gerne henvise til Economics Wikipedia til at se igen, hvordan du opretter varer. Men jeg kan lige hurtigt vise, hvad man gør. Det første, du skal sikre dig herinde under i kontoplanen, at du har nogle konti til at koble en varegruppe på. Det er sådan, det fungerer, og igen, kig efter hos Economic, hvordan man gør. Jeg har oprettet her en konto til forsendelse med moms, med en momskode på, en til forsendelse uden moms, hvor der ikke er nogen momskode på. Så har jeg en til kunderabat med moms, med momskode, og en kunderabat uden moms. Og det sidste, jeg har lavet hernede, det er en til betalingsgebyret. Skal vi finde. Den ligger hernede, betalingsgebyr for webshop uden moms, for det er mest normalt. Bagefter går jeg ind i varekartoteket, går ind under varegrupper, opretter en her til forsendelse, med moms, og der sætter jeg til, at hvis den er momspligtig, så skal den have konto 1090, og hvis den er momsfri, skal den have 1095. Hvis det er sådan, at du kører med forsendelse uden moms, så skal du gøre sådan her. Opret en ny, hvor du sætter den momspligtige faktura til at pege hen på forsendelse uden moms, og det samme gør du med den momsfri. Dermed vil du sikre dig, at hvis du f.eks. sælger til en dansk kunde fra Danmark, hvor der normalvis er moms på hele fakturen, så vil den fragtvare, du sætter op, ikke trække moms. Nu opretter jeg lige rabat. Og jeg opretter betalingsgebyr. Og der sætter jeg begge konti til igen, fordi de kører uden moms. Om det er momspligtig eller momsfri, så er der ingen moms på. Og den var der. Klikker tilbage til varer. Jeg opretter en vare, der hedder fragt. Og den får varegruppe. Og det er så den med moms. Jeg kalder den forsendelse med moms. Og det er styk. Klikker OK. Jeg laver også en, der hedder fragt U. Og fragt U. Og det er til forsendelse uden moms. Og det er for eksempel, hvis man sender brev eller et eller andet. Og igen så er det til styk. Godt. Og så opretter jeg en, der hedder rabat. Og vælger kunderabat. Og jeg opretter en, der hedder gebyr. Og jeg vælger varegruppen betalingsgebyr. Godt. Så er vi klar til at sætte det op herovre igen. Der bliver spurgt om man skal benytte samme vare til alle forsendelsesmetoder. Hvis vi skulle det, kunne vi bare benytte den, der hedder fragt. Og lige klikke af. Jamen det er jo den med moms. Men nu kan vi lige så godt lige gøre noget forskelligt her. Skal vi finde de forskellige forsendelsesmetoder. Vi går ind i webshoppen og klikker på forsendelse. Der ligger en, der hedder Post Danmark, og en anden, der hedder Post Danmark. Nu kan vi lige oprette en ny, der hedder brev uden moms. Og så sætter den står ikke til at betale en moms. Jeg tror lige, at jeg staver det rigtigt i stedet for. Sådan der. Klikker tilbage. Og så går jeg her og siger, at brev uden moms, den skal bruge den, der hedder fragt U, og den beregner ikke moms,
og øvrig skal bruge fragt og beregner moms. Så har vi ligesom kædet det sammen. På betalingsgebyr er der kun én, og den kalder bare gebyr, og der er ingen moms på. Og den sidste nede hedder rabat, og der er ikke noget andet, der skal angives. Og så er vi sådan set færdige med step 5.